Okay. Jeg kan huske en gang, jeg skulle lave sådan et mikrofonholder for Radio 24/7, og de valgte, at alle de samtlige af de åndedrætsøvelser, jeg lavede, inden radioprogrammet gik i gang, det tog de med, så det var mig, der sad og prøvede at finde ro. Det var ligesom komme med i podcasten. Smart. Ja. Men velkommen til, David Ove. Super fedt, at du har lyst til at være med her i symposiet Kroppens Visdom. Ja. Og vi skal snakke om kulde og varmeeksponering, om åndedrættet og om nervesystemet. Og jeg håber også, vi skal snakke om sårbarhed. Og så måske også nogle af de andre kropslige greb, som du bruger. Men først skal du lige præsenteres. Og du er skuespiller, og du er psykolog, og du er forfatter. Og så har du Innersize. Mm. Og jeg er nysgerrig på, jeg tænker, vi skal starte med lidt mere præsentation af dig. Fordi jeg er nysgerrig på din vej ind til det at blive psykolog, hvis du har lyst til at dele om det. Og det her med, om det kropslige er noget, du har haft med fra starten af. Altså, fordi ærligt talt, så på Københavns Universitet er det jo ikke meget, vi har om kroppen på de år der på studiet. Så var det noget, du var grebet af fra starten af, eller er det noget, der har vokset for dig efterfølgende, at du blev færdig? Eller har du lyst til at sige lidt ord om det? Ja, selvfølgelig. Jeg startede på universitetet i 2004, så det er efterhånden nogle år siden. Og på det tidspunkt, der var jeg lige blevet færdig som skuespiller året før. Jeg var 26 år gammel, og havde ligesom tænkt, at jeg skulle lave noget andet end kun at være skuespiller. Nu siger man kun at være skuespiller. Der er nogen, der drømmer hele deres liv om at være skuespiller, og det havde jeg også gjort. Men jeg havde ikke drømt om at sidde og vente på, at jobsene kom. Jeg havde heller ikke drømt om at sidde og vente mellem optagelser. Det var meget, meget, meget frustrerende for mig. Jeg startede min karriere, da jeg blev færdig, med at få en tv-serie, som var en kæmpe break. Altså når man kommer ud fra teaterskolen, og så får du hovedrollen i en DR-serie, det er bare sådan lykken. Det var bare det, alle gerne ville. Det var lige efter Rejseholdet, og det var noget, der hed Ørnen, en stor dansk tv-serie, hvor jeg skulle være med. Og der var jeg med i det faste hold, og det vil sige, at jeg var fuldtidsansat. Og det var jeg i næsten 3 år, 2,5 år. Og på det tidspunkt, når man var fuldtidsansat, så var det det eneste, man måtte lave. Fordi så kunne jeg, hvis der var nogle scener, der skulle flyttes fra den ene dag til den anden, så kunne jeg gøre det, så kunne jeg skifte. Og alle de skuespillere, der var ansat sådan på daglig basis, dem kunne man ikke flytte på, fordi de skulle jo også nogle andre ting. Mm. Og det gik op for mig ret hurtigt, at jeg kun cirka var på arbejde 2 dage om ugen. Det tænker man ikke så meget over, når man ser en tv-serie, så tænker man, okay, dem der er hovedrollerne, de er jo med hele tiden. Men der er altså ret mange optagelser, hvor de ikke er med. Hvor der er nogle andre, der taler sammen, og hvor man er et anden location. Så jeg var kun på optagelse 2 dage om ugen. Og så var der selvfølgelig noget forberedelse, men det var jeg ikke helt givet til. Jeg var ikke givet til kun at arbejde 2 dage om ugen. Jeg måtte bare noget andet også. Og så havde jeg haft den her drøm om at læse psykologi, fordi jeg synes, psykologi er spændende. Jeg synes, det er interessant, også i forhold til, nu snakkede om kroppen, men i forhold til at lade som om man er et andet. Altså når du som skuespiller lader som om du er ked af det, hvordan påvirker det dig så? Hvis du lader som om du er vred, bliver du så også rigtig vred? Fordi det man oplever som skuespiller, det er jo rent faktisk, at når man går ind i en rolle, og man bare giver den gas, så kan man mærke det rigtigt. Og det er også det, du kan se på skuespillere, når de får tårer i øjnene, eller de bliver blege, når de er rasende, så er det jo ikke. Altså nu begynder det jo at være lidt svært med AI og sådan noget, fordi så begynder man at kunne lave falske tårer og sådan noget, men det kunne man jo ikke for 20 år siden. Altså der var det bare full on. Og jeg var nysgerrig efter det her ting, at jeg læser på universitetet ved siden af. Og det startede jeg så i 2004. Og som du selv siger, universitetet er ret meget hoved og meget lidt krop. Så det var svært for mig bare sådan at nyde at læse bacheloren. Det tog lang tid. Det tog faktisk 10 år. Ja. Og det gjorde det, fordi jeg arbejdede samtidig. Jeg var også med i Vild med Dans, vandt Vild med Dans. Jeg blev landskendt, og det gjorde også, at jeg trak mig ud af universitetet og lavede bare selvstuderende i en periode.
fordi jeg kunne ikke rigtig sådan forlige mig med at have læsegrupper sammen med nogen, der var mere interesseret i, hvordan det var at være skuespiller, end at ja, studere. Ikke? Ja. Så det gjorde jeg selv. Og min vej ind i det, da jeg så blev færdig, og det er jo efterhånden 7 år siden, det tog mig 13 år, ikke? Så da jeg blev færdig i 2007, der tænkte jeg, nu skal jeg bruge det her psykologi, jeg har lært, og jeg skal have nogle samtaler med folk. Jeg vil gerne lave noget klinisk psykologi, og have nogle en-til-en samtaler. Så jeg blev ansat et sted, der hedder PP Klinik, som er sådan en psykologisk psykiatrisk praksis. Nu tror jeg faktisk, det er under Aleris, men altså, det hed det dengang, PP Klinik. Og jeg fik en masse samtaler. Og jeg ret hurtigt gik det op for mig, at når man taler med folk om deres problemer, så kan du godt hjælpe dem med, det var sådan en kognitiv tilgang, det var sådan noget ACT, sådan noget Acceptance Commitment Therapy, som ligesom var, altså, hvor man hjælper folk med at omstrukturere deres tanker, sådan en kognitiv adfærdsterapi. Og jeg synes, det var rigtig spændende, at der er jo evidens for det, men allerede fra starten kunne jeg mærke, det er ikke mig at sidde og tale med folk om, hvordan de skal tænke rigtigt, eller tænke anderledes. Fordi jeg har altid arbejdet med kroppen som målet, eller måden at ændre mine egne tanker. Jeg har aldrig nogensinde selv haft brug for at sidde og snakke om mine problemer. Måden jeg er kommet ud af, når jeg var ked af det, eller jeg var deprimeret, eller måske oven i købet angst, så har jeg trænet mig ud af det. Altså fysisk træning, styrketræning? Yes. Ja, løbet, svømmet, trænet. Jeg har været sådan elitesvømmer, da jeg var helt lille. Jeg har været, så har jeg lavet alt det her stunt, så jeg har lavet meget kampsport, og så har jeg trænet crossfit og løbet og alt muligt. Og det har bare været mit go-to. Når jeg var træt, ked af det, uoplagt, whatever, bare træne, så havde jeg det godt. Og da jeg så begyndte at søge lidt ind i det, om litteraturen bag det, og hvordan det egentlig fungerer, så viser det jo sig, at det ved lægerne godt, det ved psykiaterne godt, det ved alle godt, at hvis du træner en halv time om dagen, så er det bedre end alle mulige andre piller. Altså, fordi du udskiller dopamin og endorfiner, og du bliver glad i låget af at træne. Og den eneste grund til, at psykiaterne sidder og uddeler piller til folk, det er fordi, de ved, at folk ikke træner, hvis de beder dem om det. Og så er det nemmere for dem til at tage den her pille, som kan gøre lidt af det. Så jeg begyndte i mine samtaler med klienter at lave fysisk træning med dem. Jeg lavede sådan nogle Tabata-øvelser med dem. Altså i terapien, så var det, nu laver vi træning, nu når du er kommet til terapien? Altså, de kom ind til mig, altså jeg kom jo ind derude, når døren er lukket, så ved din chef jo ikke, hvad du laver. Så jeg lukkede døren, og så sagde jeg, okay, det var tit folk, der kom med stressnedbrud, eller folk, der var, det var selvfølgelig også der var også psykiatriske lidelser, dem gjorde det i mindre grad med, men altså folk, der havde sådan lettere psykiske udfordringer, bare almindelig kedattighed og udbrændthed, dem satte jeg i gang med at lave fysisk træning. Så lavede vi Tabata, altså sådan 4 minutters træning, hvor du træner 20 sekunder og 10 sekunders pause. Det lavede vi sammen i rummet. Og så sender jeg dem hjem og siger, det skal du gøre hver dag. Du skal lave 4 minutters træning om dagen. Det skulle være overskueligt, kortvarigt, men alligevel hårdt. Og det havde bare skide stor effekt. Altså, de var mega glade og oplevede hurtigt, at det der, vi sad og snakkede om, hvad er det værste, der kan ske, og hvad er mest realistisk, og alle de her kognitive spørgsmål og sådan noget, det blev mindre relevant, og det blev mere interessant, om de havde fået lavet deres træning, om de sov godt om natten, og om de fik deres D-vitamin. Altså, vi snakker om alt muligt andet, der ikke sådan rigtig var psykologisk. Og det kunne jeg mærke, det interesserede mig mere, så jeg tænkte, okay, måske skulle jeg i virkeligheden, i stedet for at have psykisk, eller skulle jeg lave sådan noget fysisk træning, altså lave hold med folk, fordi det tror jeg mere på. Og så for 4 år siden, der blev jeg tilbudt at være med i en tv-udsendelse, det var under corona, der hed Korpset. Og Korpset, det er en tv-udsendelse, hvor det her var så kendte mennesker, der blev udsat for det, der svarer til optagelsesprøven på Jægerkorpset. Og vi var 12, og de fleste af dem var sådan nogle sportsfolk. De fleste af dem, Rikke Hørlykke var med, hun er jo pensioneret, men ellers havde det været sådan nogle, der alle sammen havde været elitesportsfolk, og der var også nogle enkelte, der var aktive stadig. For eksempel var Sara Bro, som er, hun var så lige stoppet, men hun var olympisk svømmer, 25 år gammel, i jernform. Ikke? Så de var bare folk i super god form, og så fordi jeg ligesom havde
en profil, der også var, at jeg var i rimelig god form, så var jeg blevet spurgt, og så havde jeg så testet mig selv, om jeg kunne leve op til de tests, der er. Ikke? Og det kunne jeg godt. Og så trænede jeg bare hårdt op til det i 3 måneder. Så jeg var i jerngod form, da vi startede. Og så bliver vi smidt ud i det her. Der er instruktører, der råber og skriger af dig, og du får kun et nummer, du får ikke noget mad, og du får ikke særlig meget søvn. Og efter 5 døgn, eller på 5. døgn, der ryger vi så i koldt vand. Det er i oktober måned på Bornholm. Vandet er 12 grader, og det er næsten frost i luften, og vi bliver smidt i vandet og er der i næsten en time. Og jeg er så kold, at jeg ikke kan mærke min krop. Altså jeg er helt aldeles for frosten. Og da vi kommer op, så skal vi rende rundt i vores våde uniformer, og vi skal rende rundt i lang tid. I 10 timer løber vi rundt udenfor, og må ikke få varme. Når vi bliver varme, fordi vi sådan laver fysisk træning, så skal vi vaske hinanden rene med koldt vand udenfor, fordi vi skal ikke være beskidte, vi skal jo være rene. Og da vi endelig kommer tilbage til kasernen om aftenen, eller det er ikke blevet aften endnu, men om eftermiddagen, der får vi at vide, I må ikke gå ind, I skal sidde udenfor. Og vi er bare så kolde. Til gengæld, siger Erik så, som er instruktør Erik, han giver, så får I den her, så får vi en sprittablet. Den får vi lov at lægge ned i en brænder, vi har båret rundt på i vores tasker, uden at vide det, som vi lægger. Så sætter vi ild til den der, så sætter vi os på vores rygsække, og så tager vi vores regnslag ud over, og så sætter vi os, og så bliver der varmt inde i sådan en slags telt. Og så sker der det vilde, at jeg er fuldstændig, jeg bryder ikke sammen, men jeg begynder bare at græde. Tårerne triller bare ned ad kinderne på mig. Jeg bliver simpelthen så emotionelt påvirket, at jeg aldrig har prøvet at blive det før, når der var kamera på. Altså det her var jo, jeg vidste jo, der var kamera på. De gik jo op i, når de ser, der er en, der græder, så kommer kameraet bare hen. Kring. Og jeg tænker, jeg har så stærkt et panser. Jeg har været så god til at bygge en idé op. Altså, og det er så ikke en god idé, kan man sige, men det er noget af det, jeg lærte af det. Af, at jeg skulle være stærk, og jeg skulle se stærk ud, og jeg selv skulle vælge, hvornår jeg viste følelser. Det skulle ikke være sårbart, fordi jeg har oplevet igennem mit offentlige liv, at blive udsat for det, der kunne minde om sådan mobning, ikke? Altså at folk virkelig har talt grimt til mig, eller grimt om mig, og sådan på internet, eller på Facebook og sådan noget, hvor jeg er blevet ekstremt ked af det, men hvor jeg bare har reageret sådan her, hey, fuck af med jer. Ja, det påvirker ikke mig, det der. Det er da for stærkt til at lade mig påvirke af, at nogen taler grimt om mig. Så jeg havde ligesom besluttet mig for, at jeg skulle være den her upåvirkelige støtte, der ligesom kunne hjælpe andre, men aldrig bad om hjælp selv. Og da jeg så sidder der, og så for første gang i mit offentlige liv, ikke kan styre mine emotioner. Altså at tårerne bare triller ned og kæmper på mig, og jeg er helt ude af stand til at stoppe det. Så tænker jeg, det var lige godt sagens. Altså det var da helt utroligt. At kulden har den effekt på mig. Og så var det der, og så fortsatte jeg så, og jeg var jo ikke ked af det. Jeg græd uden at være ked af det. Ja. Og så gennemfører jeg det her. Jeg gennemfører faktisk alle 8 døgn, og vi er 3, der gennemfører det ud af de 12. Så jeg blev ikke knækket af isen, eller det kolde vand, men jeg fik en fornemmelse af enorm release, nærmest katarsis fornemmelse af at komme af med noget, som jeg tillod verden at se. Jeg kommer hjem, og så begynder jeg at undersøge alt muligt om kulde og følelser og hvad det gør. Og der, når du går på nettet og søger ice og emotion og whatever, så finder du Wim Hof. Som jeg formoder, du har hørt om. Jeg tror ikke, alle lytterne nødvendigvis har hørt om, men Wim Hof, han er sådan en Iceman, bliver han kaldt. Sådan en dude fra Holland, som kan sidde 2 timer i isvand uden at miste kropstemperatur, og har slået, jeg tror det er 26 verdensrekorder i sådan noget kuldeeksponering. Alt muligt vanvittigt. Og det bliver jeg jo vildt fascineret af. Altså, hvordan fanden kan han gøre det? Og er han sådan en freak of nature, eller har han bare trænet det op? Og jeg finder ud af, at der er nogle munke i Himalaya, der hedder, altså sådan nogle Shaolin-munke, der laver sådan noget tumor-åndedræt, som skaber varme. Det betyder indre
flamme, og jeg begynder at tænke, det skal jeg prøve det her. Jeg køber en kummefryser, fylder den op med vand og tænder for den, så jeg får iskoldt vand. Og har den stående ude i min garage, og så sætter jeg mig ned i koldt vand 2 minutter om dagen i en lang periode, for at se, om det har nogen effekt. Fordi jeg er interesseret i det her med, at det påvirker mine følelser. Og det er jo så sindssygt ubehageligt. Nu er det her vand jo meget koldere end det 12 grader kolde vand på Bornholm, men der var vi jo bare meget længere i det. Men sætter du dig ned i 2 minutter i iskoldt vand, så bliver du virkelig kold. Altså, jeg ryster jo. Det gjorde jeg i starten. Det bliver jo så bedre og bedre til. Men det var virkelig ubehageligt, og det gør ondt i hænderne. Det gør ondt, og det er sådan virkelig ubehageligt. Men bagefter, så får du sådan en belønning. Altså fordi vores nervesystem er designet til at belønne dig, når du har været stresset. Og det er det, der bliver startskuddet til min forståelse af at ændre dit nervesystem, at blive bedre til både at være i modstand, altså at være resilient over for stress, men også at være i den og komme ud af den. Og det er fordi, når du går ned i det kolde vand, så udsætter du dig så for oxidativ stress. Altså du bliver simpelthen, fordi hele nervesystemet udskiller adrenalin og kortisol, stresshormoner for at komme ud af vandet. Og du vil gerne, det er dødeligt det her, det ved kroppen. Vi er designet til at lave stress, når vi går der. Hvis du så samtidig får ro på dit nervesystem ved at lave parasympatisk, altså lange udåndinger og falde til ro, mens du er i stressen, og du gennemfører ubehaget, når du så kommer op, så bliver du belønnet. Så bliver du simpelthen belønnet af hjernen. Så får du dopamin, altså det her motiverende hormon, der gør, at du får lyst til at skabe og være i verden, og det er også velværende, altså du får også velvære, og så får du et ordentligt skud endorfiner også, som er smertelindrende, og som gør, at du føler dig godt tilpas. Og det gik op for mig, at de der dyb, jeg havde lavet de få gange, jeg havde vinterbadet, hvor man bare sådan Medova-dyb ned i vandet, ikke helt var nok, fordi det giver stress, og du får fornemmelsen af, jeg var noget. Men hvis du bliver siddende lidt, og du får det her, og du falder til ro i stressen, så bliver du virkelig belønnet. Og det var det, der skete, da jeg fik varmen med den her lille sprittablet. Det var, at jeg kommer tilbage fra stress. Nu har jeg været i stress i 10 timer. Jeg har været i sympatisk dominans, altså over i fight or flight, i 10 timer. Og så kommer jeg lige pludselig tilbage til parasympatisk. Og så bliver der bare losset lykkehormoner ud i kroppen på mig. Og det var så rørende, altså så release-agtigt, at jeg blev glad af det. Det var egentlig glædestårer, men det var egentlig glædestårer, fordi jeg følte mig så godt tilpas, når jeg fik varmen. Og derfor har jeg så efterfølgende jo selvfølgelig begyndt fordi åndedrættet og kulden hænger uløseligt sammen. Jeg har været i Polen og blevet sådan uddannet Wim Hof-instruktør, hvor der er ekstremt meget kuldeeksponering, og der er sådan lidt hård tilgang. Men ellers så har jeg sådan taget til mig af forskellige åndedrætsteknikker, og særligt den her Tumo, som Wim Hof også bygger på, er det, vi har som grundstammen i Innersize. Jeg har Innersize sammen med 3 andre, og de 2 af dem, der foundede det, Jakob og Nikolaj, de lavede et kursus, faktisk det første kursus Innersize lavede, det var jeg på i januar måned 21. Det var lige der, hvor jeg var kommet hjem fra korpset og havde ligesom fundet ud af, at jeg skulle prøve det. Så jeg, at der var nogen, der lavede det, og det var under corona, så det var ude på en strand i frost. Vi lå i soveposer og trak vejret og fik ekstrem varme, og så i isbad bagefter. Og da jeg så havde mødt de her gutter, som var sådan dedikerede åndedræts terapeuter, eller hvad skal man kalde det, fordi det er jo ikke terapi, men så sagde jeg, okay, det er spændende det her. På det tidspunkt havde jeg min egen psykologpraksis ved siden af, sagde jeg. Og jeg var ved at lave, efter corona, der var jeg ved at starte op på en teaterforestilling og sådan noget. Ikke? Så jeg lavede også andre ting, men så sagde jeg flytter min psykologpraksis ud til jer. Og så lå jeg der, så begyndte jeg at smide mine klienter i koldt vand.
Altså først så havde jeg gjort det hjemme i min kummefryser. Det var ikke lige ved. Fordi det var sådan, så skulle jeg sådan sige til folk, vil du med hjem i kummefryseren? Det var ikke sådan helt optimalt. Nej. Men det var under lidt mere ordnet forhold ude på Indersejs. Og så kunne jeg ligesom sætte folk i isvand, begynde at lave åndedrætsteknikker med dem. Jeg lavede tabataer med dem, åndedræt og kulde. Og det gik bare så hurtigt. Folk blev bare så meget hurtigere og gladere, end når jeg sad og snakkede med dem om deres problemer. Jeg var på det tidspunkt også, der var gået en del år siden, jeg var blevet færdig og var blevet meget inspireret af den metakognitive tilgang, hvor det ikke handler om at omstrukturere dine tanker, det handler bare om at tænke mindre. Ja. Og det her spiller enormt godt ind i det her koncept om, at du skal ikke grave. Når du står i et hul, så skal du ikke grave mere i hullet. Fordi jo mere du graver, så kommer du bare dybere ned. Ja. Det handler om, at du skal gøre noget andet for at komme ud af hullet. Og derfor, når man snakker med folk, der overtænkte, folk, der bekymrede sig hele tiden, så i stedet for at snakke om, hvad er det, du bekymrer dig om, og så bare sige, okay, lad os trække vejret og gå i koldt vand, så resetter du bare hjernen. Fordi når hjernen går ud af bekymring, og det gør den i fight or flight, så stopper du ligesom. Og det er det, hvor mindfulness fejler. Fordi mindfulness har jo fat i det, og det har været en kæmpe bølge ind over os i 20 år, som er rigtig, virkelig klog. Det her med, at du skal have mere afslapning i dit liv. Du skal være parasympatisk. Lange udåndinger til ro. Men der, hvor den fejler, det er alle de mennesker, der er i overtænkning, der ikke kan finde ud af at slappe af. Ja. Og den måde, kongevejen til afslapning, det er stress. Det vil sige, hvis du stresser op, så resetter du hjernen, fordi i stress, lige der, hvor du skal skyde dit bytte, ikke? Altså du er i fight or flight, vi er designet til at være i nuet, når vi er i fare, eller vi er ved at fange vores bytte. Der tænker du på ingenting. Så sætter du dig ned i isvand, så ryger du fight or flight, så tænker du på 0. Ja. Hvis du trækker vejret, stressende, du hyperventilerer, og du udskiller adrenalin og kortisol, så slukker du for hjernen. Så slukker du for dine bekymringer. Og når du har reset hjernen, så kan du begynde at gøre noget andet. Og det er derfor, jeg hjælper folk med at stresse op. Fordi når de stresser op, så slapper de af bagefter. Ligesom jeg gjorde, da jeg sad og fik det der varme. Jeg kommer ind i mine følelser, jeg kommer ned i kroppen efter stress på en helt anden måde. Altså, David, jeg har så mange ting at sige til alt det, du siger. Altså, jeg vil gerne høre mere om. Jeg bliver nødt til lige at stoppe dig den her gang. Fordi det er jo sådan, når hvad du siger, du ved, når, i det sympatiske nervesystem, der er der ingen overtænkning. Der er ingen bekymring, siger du. Ikke? Og så er jeg bare sådan... Altså, fordi... Men altså, det må det ikke også... Altså, er det ikke også noget med, at det er på en eller anden måde en form for kontrolleret pres? Altså, spiller det ikke også ind? Der er en tryghed. Altså, fordi jo, vi kan jo ikke... Det kan man sige, men prøv lige at sammenligne det med at gå op på 10 meter ved dem. Ja. Altså, det er jo ikke kontrolleret. Jo, du går selv derop, men lad os så bare sige, at du er blevet tvunget derop, og du har bare ikke lyst til at hoppe. Du er virkelig bange. Du bliver tør i munden, det ringer fra ørerne, det sidder i hænderne. Du bliver for våde håndflader, din mave vender sig. Alle de her stresssymptomer, du står deroppe. Tænker du på, om dine børn har haft madpakke med, eller om du har været en dårlig mor? Eller tænker du på, at du måske i fremtiden vil opleve, at du mister dine børn? Eller nej, det gør du ikke. Du er i ren overlevelse. Så du stopper simpelthen din tænkning. Og det er det, jeg siger. Hvis du gør det kontrolleret, hvis du kontrolleret vælger at gå ind i et rum, hvor du ikke har nogen tanker, fordi du er i fight or flight, og du også lærer, hvordan man kommer ud af det igen, så kan du reset hjernen, og du fjerner bekymring. Og det er meget effektivt. Og det der er, det er, når du går op på 10 meter ved dem, og du går ned igen, og ikke hopper, så tager du stressen med dig. Det vil sige, alle de ting, der gør dig bange, som du undgår, alle de ting, du ikke har lyst til, fordi det føles farligt, eller svært, eller ubehageligt, og lad være med at gøre, der får du stressen. Og så ligger du i en konstant sympatisk dominans, men du ligger bare ikke helt derhenne, hvor der er fuld smæk på. Så jeg taler ikke om den der, fordi du kan sagtens have bekymringstanker og stress, det er jeg med på, men ikke i fuld fight or flight.
Okay. Og det er det, der er forskellen. Så du skal overbyde stressen. Når stressen ligger der og gør, at du konstant har sådan 20-30% forhøjet arousal-niveau, så er du lidt i krampe. Du er sådan i en krampe og kan ikke komme ud af krampen. Og har du nogensinde set Niklas Gissel, nu ved jeg ikke, eller Mathias Gissel, eller nogle af håndboldflyverne, yes. hvis de får en krampe, eller en fodboldspiller, når de får en krampe, har du nogensinde set dem bare sige og prøve at slappe af? Ja, nej. Måden at komme ud af en krampe, og lad os nu sige, det var i underarmen der, spænde underarmen, og så stræk den. Spænde og stræk, så slipper musklen. Og dit nervesystem er fuldstændig det samme. Hvis du er i krampe, du tænker, du kan ikke slippe ud, og så prøver du at slappe af, og i lange udåndinger, det kan du ikke. Du tænker bare mere. Ja. Og måden at få den til at slippe, bam, det er ved at stresse op. Og så falder du til ro. Ligesom at være i det kolde vand, og så får varme. Og det er det, der er hele effekt. Altså det er ud fra... Altså, jeg har jo skrevet en bog, der hedder Sundt Chok. Yes. Og den handler... Det her. Ja, den handler om, hvordan dit nervesystem falder til ro ved at chokke det frivilligt, kortvarigt, bevidst. Og selvfølgelig ikke helt over grænsen, så du får traumer. Men hvis du nu går op på 10 meter ved dem, og du tror på, altså du har fået at vide, at det ikke er farligt, og du rent faktisk ved, at det ikke er farligt. Altså, nu kan man sige, du kan også sige, at det var 3 meter ved dem, hvis det var virkelig farligt, føltes farligt for dig, men det er helt ufarligt. Og du så hopper, så har du ikke trukket dig fra ubehaget. Hvis du trækker dig fra ubehaget, så tager du ubehaget med dig. Det er ligesom at sove med lyset tændt, hvis du er bange for mørket. Ikke? Det bliver du ikke mindre bange for mørket af. Du bliver faktisk mere bange, fordi du har trukket dig fra det. Men hvis du går op på 3 meter ved dem, og så hopper, så har du gennemført noget frivillig stress, et sundt ubehag. Og så er du designet til at blive belønnet. Så får du endorfiner, så får du lykkerush. Og det er derfor, når folk ligesom siger, du er sådan en adrenalin-junkie. Det kunne man sige til mig, fordi jeg har lavet alle mulige stunts og sådan noget. Men det siger man også til folk, der hopper bungee jump, eller der kører mountainbike. Eller sådan en adrenalin-junkie. Men det er faktisk ikke, det er et misvisende udtryk. Fordi adrenalin og kortisol, det gør dig stresset, det gør dig ubehag. Det er voldsomt det her, ikke? Og du synes, det er pissefarligt at hoppe ud af. Og det er netop fordi, det er farligt, at du bagefter bliver belønnet. Så de er jo endorfin-junkier. De er jo dopamin-junkier. De er oxytocin og serotonin. De er lykkehormons-junkier. Ligesom vi andre er. Og deres måde, og i øvrigt alles måde at få det på, det er ved at udsætte sig selv for kortvarig ubehag. Det er ikke bare noget, jeg siger. Det er videnskabelig underbygning. Og det er det begreb, der hedder hormese. Altså, jeg tror, de fleste måske har hørt om den der bog, der hedder Gobler Elles Baglæns af Niklas Brandborg, som ligesom startede det her longevity trend i Danmark. Ikke? Det her med, at måden at komme til at leve længere, det er ved at gøre sådan og sådan og sådan og sådan. Og det har der jo det har der været meget snak om. Altså i hans bog beskriver han det ret godt. Jeg beskriver det også i min bog, og altså man kan bare google hormese. Hormese er et videnskabeligt udtryk, der betyder, at du bliver stærkere af at udsætte dig selv for stress, oxidativ stress. Og det mest forståelige, synes jeg, det er, eller mest gode eksempel, det er, hvis du har en muskel, ikke? Og nu, hvis jeg skulle træne min overarm, og den skulle blive stor og stærk, så skal jeg løfte noget jern. Jeg løfter noget, der er så tungt, at musklen bliver spændt så meget, at den er svært ved at løfte, og så bliver den flået en lille smule i stykker. Når du træner hårdt, og du bliver øm, så får det her DOMS, Delayed Onset Muscle Soreness, du har virkelig revet den lidt i stykker, så er musklen faktisk blevet beskadiget. Men den vokser sammen, tykkere og stærkere. Og det kan man forstå. Nå ja, det er hårdt for musklen, og jeg er øm i nogle dage, og så bliver jeg stærkere. Men sådan tænker man jo ikke med sit sind. Man tænker, nej, jeg skal have det behageligt hele tiden. Det må ikke være hårdt. Det må ikke være sådan, at jeg skal, det var voldsomt, og jeg skal tænke lidt over det i noget tid. Fordi så har jeg udsat mig selv for noget, der er farligt, eller som gør mig svagere. Og det er en helt forkert tilgang. Du er nødt til at opleve noget, der er farligt, føles svært, for at blive mentalt stærkere.
Og det er det, der er, kan man sige, den største misforståelse i mental træning eller i psykologien i Vesten, det er, at vi hele tiden skal have det godt. At vi siger også til vores børn, har du fået tøj på? Har du husket at spise? Vi giver dem albuebeskyttere og hjelm og alt muligt på, når de skal ned og lege på legepladsen. Og så skal de lige have en finstang i lommen, hvis de nu eventuelt skulle blive sultne. Men sådan er vi ikke designet. Vi er designet til, at der kan gå dage, uden at vi får mad. Der er vi designet til, at det er koldt. Der er ikke noget fjernvarme i vores huse. Det var der ikke i gamle dage. Der var ikke varmt vand. Du kunne ikke sætte dig ind i en bil, der transporterede dig et sted hen. Hvis du skulle noget, så skulle du gøre noget fysisk. Derfor er vi designet til at blive belønnet, når vi gør ting, der er hårde. Og nu kan vi selv vælge, om vi gør det. Og det er et kæmpe problem. Det er lidt ligesom at administrere din egen skærmtid. Du ved godt, at det er svært for dig, men hvis du ikke sætter en eller anden skærmtid, så kan du lige pludselig have brugt 4 timer. Og vi er simpelthen nødt til at forstå, at der er noget ubehag forbundet med at være mentalt i ligevægt. Fordi ligevægt er netop udtryk, altså homese, eller ikke homese, men homoestase, det at være i ligevægt, kræver, at der er en modpol. Så hvis vi kun har det godt, hvad så når vores børn dør? Og det Gud forbyde det, men at vores forældre dør, eller nogen bliver syge, eller man selv bliver syg, så har man ikke prøvet at have det dårligt. Bam! Så går man ned med et smæld. Så vi er nødt til at udsætte nervesystemet for frivillig stress, for at få det godt. Ja, jeg afbryder lige igen. Men det er super spændende det her. Men vil du så, altså fordi man kan sige, langt de fleste, der kommer hos mig, de har jo oplevet masser ikke at have det godt. De har jo oplevet masser af pres og stress, der er blevet lagt på deres skuldre, ikke? Så det tænker jeg, det... ja, nu. Men det er altså, nu er ikke... Lad os nu bare sige, du arbejder som psykolog og har klienter, en ting. Ja. Hvis der kommer en til mig, nu har jeg ikke så mange klienter, men hvis der kommer en til mig og begynder at fortælle sin livshistorie og fortælle om at være udsat for det ene og det andet, og det har været, så vil jeg sige, det er super interessant. Men jeg er sådan set ligeglad. Ja. Altså, jeg vil sige det på en omsorgsfuld måde. Ikke? Du er tough, er du? Jeg synes sådan set, det er spændende. Men jeg er ikke interesseret i din livshistorie som sådan. Nej. Jeg kunne godt tænke mig at hjælpe dig med at blive bedre til at affektregulere. Det vil sige at regulere dine følelser. Ja. At blive bedre til at være i svære følelser. Der er rigtig mange, der misforstår. Altså hvis du nu tager den kognitive diamant, som mennesket på en eller anden måde kender til, fordi der har man en fornemmelse af, at en tanke er en følelse. Jeg tænker, at jeg ikke er god nok. Eller jeg tænker, at andre synes, jeg er grim. Eller andre synes, jeg er dum. Og så giver det mig en følelse af sorg over, at jeg har misset alle mulige ting i mit liv, eller mine forældre var onde mod mig, og så sker der alt muligt, og så får man en tanke er en følelse af en handling, og handlingen bliver at undgå at være sammen med andre mennesker, undgå at opsøge de ting, man egentlig gerne vil, fordi der kan man opleve nederlag. Den fysiske, kropslige fornemmelse, som også er en del af diamanten, ikke? En tanke er en følelse af en handling, er en kropslig fornemmelse, det vil ofte være stresssymptomer. Altså tør i munden, ringe for ørerne, svedige håndflader, hjertebanken, de her ubehagelige følelser. Og nogle gange så kommer den følelse, og så kommer tanken bagefter, fordi følelsen var triggeren til, at det er jo fordi, jeg får den her følelse, fordi jeg ikke er god nok. Jeg tør ikke holde øjenkontakt med den her person i bussen, så jeg kigger bare ned i min telefon og ser alle mulige andre smukke mennesker, der er meget dygtigere end mig til alt muligt. Der kan jeg finde tryghed et kort øjeblik, så jeg trækker mig fra ubehaget, bliver afledt af noget, som i virkeligheden bare øger mit dårlige selvværd. Yeah. De kropslige fornemmelser er stærkt underprioriteret, når man sidder med en psykolog og bare snakker. Nu ved jeg ikke, hvordan du gør det, men der, hvor jeg bliver optrænet, eller der, hvor jeg oplever, at de fleste psykologer gør det, der har de meget, meget lidt fokus på de kropslige fornemmelser. Der siger man, det er noget, der er et symptom på, at du har tænkt forkert. Nu skal du tænke rigtigt, ikke? Yeah. Men det jeg tænker, det jeg gør, det er, at vi opsøger
de kropslige fornemmelser, skaber dem. For hvis du trækker vejret, hyperventilerer, vasker CO2 ud, så alle blodkarrene i kroppen trækker sig sammen, også kapillærerne op i hjernen, så bliver du svimmel, så summer det i hænderne, så bliver du tør i munden. Så får du alle de kropslige fornemmelser, der minder om stress. Men du er ikke stresset, du har bare styret dit åndedræt. Så begynder du at forstå, hey, jeg kan affektregulere ved, altså jeg kan styre mine følelser, mine fornemmelser i kroppen, ved at ændre, hvordan jeg trækker vejret. Så begynder jeg at hjælpe folk, eller vi gør i Innersight, fordi jeg har meget sjældent 1-til-1. Jeg vil meget hellere have 16 mennesker liggende. Det er både billigere for dem, og sjovere for mig, at jeg kan have større impact. Så jeg hjælper folk med at lære at trække vejret, lære at stresse op, så de får en masse, og så slappe af ved at holde vejret. Og så på den her måde, så bliver de lige pludselig i stand til at forstå, når de så kommer derhen, hvor de siger, jeg er ikke god nok, og så får de fysiske fornemmelser, så er det sådan en hønen eller ægget problematik. Var det de fysiske fornemmelser eller tanken? Det er jeg ligeglad med. Vi laver bare om på åndedrættet, og så forsvinder de fysiske fornemmelser, og så forsvinder tanken som ellers. Må jeg afbryde lige? Ja. Nej, må jeg afbryde det? Fordi det jeg oplever, altså nu arbejder jeg jo meget kropsligt, jeg laver også primært kurser, hvor vi arbejder kropsligt, og åndedrætsterapi er sådan min base fra før jeg blev psykolog. Men det jeg tit oplever, det er jo, at netop de kropslige processer kan bringe nogle dybere lag af nogle psykologiske temaer op. For eksempel, en del af min uddannelse, nu bare for at holde den om mig selv, til åndedrætsterapeut, der var vi også på det sidste år, så skulle vi være i koldt vand, altså sådan cirka 10-11 grader koldt vand, lige så længe vi havde lyst til det. Ikke? Jeg var et halvt time i det der vand med de der store isterninger, og så havde jeg mit team eller mit hold rundt om mig. Ikke? Og det jeg oplevede der, det var, at jeg troede, jeg skulle i vandet og ligesom sådan, lave sådan en superpower-øvelse og være sådan, bare kunne trække vejret igennem det hele. Og så snart min krop, den kom ned i det kolde vand, så mærkede jeg jeg mærkede den sorg, jeg kendte fra, da jeg mistede min mor. Altså den sorg fra, som jeg ikke havde oplevet. Jeg havde ikke oplevet den så rå siden, det første døgn efter, hun havde været der. Og det, min halve time der i vandet var en væren med. Altså, det var jo ikke tanker, men det var en væren med den sorg eller den smerte. Så jeg oplever, at de her kropslige processer, hvor vi jo presser. Jeg har bare aldrig tænkt på, at intentionen er at presse os med åndedrættet, men det gør vi, fordi vi laver et dybt forbundet åndedræt. Men at det pres, det bringer jo alt muligt psykologisk op til overfladen. Det er sådan noget, jeg synes er spændende, og jeg synes, det er meget vigtigt at møde de lag med omsorg og med støtte, og man får en oplevelse af, når man så får vækket de her temaer, så får du kan få skabt nogle nye spor, hvor det kan blive mødt på en ny måde, end dengang, da du stod i den oprindelige smerte. Men altså, det tænker jeg, det må du også opleve masser af gange, at mennesker, som ligger på din hold... Jeg tror, jeg er omsorgsfuld på en anden måde. Ja. Jeg tror, min omsorg, eller vores koncept her, for det første kalder jeg det ikke, som sådan ikke terapi. Nej. Når man er på vores kurser, eller bare på vores drop-ins, men hvis der er nogen, der ligger og græder, eller fordi det er jo naturligt, når du aktiverer dit stressnervesystem, du udskiller adrenalin og kortisol, så kommer endorfiner, og i min verden, hvis jeg skal være helt firkantet, så er det lige før, jeg kunne finde på at sige, en følelse er bare en fortolkning af en kemisk reaktion i kroppen. Ikke? Altså det er bare hormoner og følelser. Altså det kan man jo også se på kvinders cyklus, og at der sker bare noget i den periode. Og det er ikke fordi, det har nødvendigvis noget at gøre med, altså det du fortæller med din oplevelse af sorg, det vil jeg ikke gå ind i. Nej. Altså som terapeut, så vil jeg sige, okay, det er spændende. Det er spændende, at du har den samme fornemmelse, når at du fortolker det sådan. Ja. Fordi i min verden, hvis jeg skal være lidt firkantet, så er sorg og kærlighed det samme. Det er bare fortolket anderledes. Det er den samme kemiske reaktion. Det er de samme hormoner, du udskiller. Du vælger bare
at sætte det i den sammenhæng. Og så kunne man sige, hvis det havde været oplægget, hvis oplægget er, at du skal gøre det her for at gå igennem et eller andet, så bliver det jo, kan man sige, så bliver du biased i den retning. Men mit oplæg vil altid være, at de følelser, der kommer, dem skal du bare kigge på med nysgerrighed, og bare lade tåren trille, og så, når vi kommer tilbage, så gør vi noget andet. Fordi jeg tror på den emotionelle bodybuilding. Jeg tror på, at det at være i kemien, altså at du træner følemusklen, gør den stærk, det skaber resiliens for den fremtidige ubehag. Dem, der ikke har mistet deres mor endnu, de vil opleve det på et tidspunkt. Og det vil gøre, at man står stærkere i den følelse, når den kommer. Ja. Og jeg har selv oplevet at ligge med tårer trillende ned ad kinden, ligesom jeg gjorde, da jeg sad på den der, eller fik varme i korpset, men jeg har valgt ikke at fortolke det, eller begynde at bruge det til traumaterapi. Fordi det er traumaterapeutisk. Det er det, uden at du taler om det. Altså uden at du gør det til noget. Og så den omsorg, vi yder, det er at bare være der. At folk får lov til at være i det. Og så når nervesystemet er faldet igen, og det gør det efter 10 minutter, det tager cirka 10 minutter for at få adrenalin ud af kroppen. Altså når du har lavet en under session, sådan en tumo, nu har jeg jo ikke forklaret, hvordan man gør det, men altså en tumo, der tager cirka 20 minutter, så har du lige så meget adrenalin i kroppen, som hvis du hoppede bungee jump første gang. Og det kan mærkes så kraftigt, at du kan have muskelkramper, det summer og prikker, og du bliver tør i munden, det ringer fra ørerne. Og når du så stopper, så tager det 10 minutter, før adrenalinen er ude af kroppen, og kortisolen er faldet, og så falder det under niveau, samtidig med, at du har endorfiner og dopamin, så derfor får du sådan en helt ekstremt dyb afslapning. Og jeg har ikke, og når folk kommer ud af det, så er det nogle gange, at der er nogen, der har haft sådan en oplevelse, at de også har set alt muligt, og man kan også komme til at udskille lidt DMT og se lidt farver. Fantastisk. Og det er meget sjovt at høre folks historier og oplevelser en gang imellem. Og derfor kan man også godt dele det lidt med de andre. Men det er ikke jeg lægger ikke op til, at vi skal grave i det, for jeg er ikke interesseret i at grave i den sorg, der har været på et tidspunkt. Jeg er bare interesseret i at gøre den mindre ubehagelig. At du oplever, hey, det handler faktisk om, at når jeg bliver, fordi nogle gange kan man jo så også godt lide at være i sorgen og nyde det, men lad os nu sige, det er folk, der har bekymringstanker og er frygtsomme og ængstelige. Når de opdager, hey, jeg har det på den her måde, så er det måske, fordi jeg har trukket vejret for hurtigt i en periode. Fordi du kan aldrig nogensinde gå op på scenen som skuespiller. Og det er jo det, jeg trækker med ind i det. At spille bange, og så trække vejret sådan her. Der er ingen, der tror på dig. Der er ingen, der tror på, at du er bange, når du står deroppe og trækker vejret sådan. Og der er heller ikke nogen fornemmelser i din egen krop, der hjælper dig på vej. Så hvis jeg skal spille bange på scenen, så trækker jeg vejret sådan her. Og så efter et stykke tid, når jeg har gjort det, så begynder jeg at få fysiske fornemmelser. Jeg føler mig utilpas, og så ser jeg bange ud, og så tror folk på det. Fordi det virker. Og når jeg har gjort det længe nok, så er jeg måske reelt også blevet bange. Og det er jo det, folk ikke er klar over, når de er ved at bygge et angstanfald op, eller de er ved at bygge bekymringer op omkring sig, at de trækker vejret for hurtigt. De trækker vejret overfladisk og gennem munden. Og nu ved jeg jo, at du har en åndedræts baggrund, så jeg ved, du giver mig ret. Jeg kan ramme ind i nogle åndedrætsterapeuter, som er uenige med os i Innersize. Det er, når jeg siger, du skal ikke bare lære dem at slappe af og lave parasympatisk åndedræt. Du skal lære dem at stresse endnu mere op. Fordi hvis du i stedet for at trække vejret og prøve at sige, så bare sige, altså laver et ekstra stress, så slapper af. Så er det som om krampen har givet slip. Har du lyst til at prøve en øvelse? Ja, selvfølgelig. Skal vi ikke prøve at lave en øvelse? Og så dem, der ser med, kan være med. Dem, der siger, de må bare ikke stå op.
De må ikke stå op godt. Man kan blive svimmel af det, ikke? Fedt. Altså, det er en ret simpel øvelse, den hedder reset-protokollen. Og måske har du prøvet noget, at nu har du så meget baggrund. Det kan du sikkert prøve noget, der minder om. Nej, men jeg er jo fra lidt en anden verden, men jeg er helt med på hvad altså du siger. I Firebreath eller i Kundalini, hvor man og i Firebreath, der gør man noget af det samme. Man vasker CO2'en ud. Når du trækker vejret mere, end du har brug for, så når du hyperventilerer, så bliver du ikke svimmel, fordi du får for meget ilt. Det kan ikke lade sig gøre. Du har 97-99% iltmætning i blodet. Du kan ikke få over 100, så du kan ikke blive svimmel af at få for meget ilt. Det, der sker, det er, at hver gang du ånder ud, så vasker du CO2'en ud. Fordi spildproduktet, når du forbrænder ilt i cellerne, det er CO2, og det ligger i blodet, det kommer ud. Og det gør det hver gang du ånder, også selvom du ikke har forbrændt ilten. Så når du gør sådan så vasker du CO2'en ud, og så bliver der mindre CO2 i blodet. Og det har den betydning, at blodkarrene trækker sig sammen, fordi CO2 er karudvidende. Det er der ikke så mange, der ved. Men hvis du har for lidt CO2 i blodet, så trækker blodkarrene sig sammen. Også dem op i hjernen. Vi har 120.000 km blodårer i kroppen. Det er 2,5 gange rundt om jorden. Og 80% af dem sidder i hjernen, små kapillærer. Sådan en finmasket net af små blodkar. Og de trækker sig sammen, når du trækker vejret for hurtigt. Og det gør du, hvis du er stresset. Så når du er stresset, går du konstant rundt og er en lille smule svimmel. Du har ikke rigtig tænkt, du har nærmest vendet dig til, at du er en lille smule svimmel, at du har en lille smule tunnelsyn, at du er tør i munden, at du måske har lidt tinnitus, sådan en klokkefornemmelse. Det har du bare vendet dig til, så sådan du har det. Og der er mange mennesker, der tror, at man har det sådan, indtil de har prøvet at slappe rigtig af. Ja. Og den her øvelse, reset-protokollen, den hjælper til afslapning, fordi vi stresser frivilligt op. Og det er kun 30 sekunder, det er kun måske 40 sekunder, men det man gør, det er, at man fylder lungerne helt. Det vil sige, når du fylder lungerne helt fra lungespidserne, så trækker du diafragma ned, og så føles det som om, du får luften ned i maven. Det gør du selvfølgelig ikke, fordi diafragma skubber ned. Så derfor lægger man en hånd på maven og en hånd på brystet, og så trækker man vejret ind igennem næsen, så maven bevæger sig ud. Ikke? Så du fylder helt op i maven, og slipper igennem munden. Og så prøv at gøre det i brystet uden maven. Bare fyld brystet. Og så sætter man det sammen. Så fylder man først maven, og så brystet. Så vi siger mave, så bryst, og slip. Og udåndingen skal være hurtig. Når du har fyldt op, så slipper du, fordi så kommer CO2'en ud. Så vi fylder op langsomt. 1, 2, 3, slip. 1, 2, 3, slip. Lad os bare lige prøve at tage 3 af dem som en bølge. Først maven, så brystet. Så vi ser ind. Ind. Ind til. Du gør det lidt for langsomt udånding. Okay. Du har sådan en holdt udånding. Okay. Men den skal sige ind, slip. Puff, yes. Så det kommer ud. Godt, okay. Jeg prøver. Det kan man blive lidt svimmel af. Ja. Og det er helt normalt. Det er derfor, vi sidder ned. Dem, der gør det, som kigger med, I må ikke gøre det, mens I kører bil. I må ikke gøre det, mens I er vand. I skal sidde ned, fordi man kan blive ret svimmel. Når vi har taget 10 dybe og tømt, så tager vi en sidste, hvor vi fylder helt op, og så tømmer vi lungen. Så den er helt flad. Når den er helt flad, så er al CO2'en ude, og så fylder vi op igen. Holder vejret på toppen, og så gør vi ligesom yogierne, hvor vi suger navlen ind til ryggraden, så vi skubber diafragma op. Det her, hvor man kender, hvor de sidder i yogastillinger og sådan her, ikke? Skubber diafragma op, helt op, så det presser luften op i brystet, og så skubber vi helt op i hjernen, helt ud i hjernebarken. Holder trykket. Man kan blive lidt rød i hovedet, man skal ikke poppe øjnene ud. Man holder bare trykket i 10 sekunder. Og så slipper du. Og så udskiller man adrenalin. Fordi vi har fået lidt for lidt ilt. Vi har vasket CO2 ud, så vi får lidt for lidt ilt til hjernen. Vi skaber et tryk med et lille pres, og så tænker hjernen, okay, nu er vi i fight or flight. Der er nogen efter os, eller vi er ved at fange vores bytte. Hvordan bliver man stærk? Adrenalin. Så skyder den kortisol og adrenalin ud i systemet, og så får man sådan en lille rush. Og så falder
nervesystemet under niveau bagefter, og du holder op med at tænke. Så dem af jer, der sidder derude, eller Ranka, prøv lige at registrere, hvor mange tanker der er. Altså nu er vi jo i samtale, så selvfølgelig er der både lidt foran og bagved og alt muligt, men nogle af jer, der sidder derude, har måske alle mulige tanker om alt muligt. Prøv at registrere det, og så prøv at mærke, hvordan det er bagefter. Okay? Yes, og du guider os undervejs, ikke? Ja, og du skal følge med mig. Du må ikke slippe tempoet, fordi der må ikke være pause. Okay? Du leder, vi følger. Det er godt. Godt, så vi siger ind. Kom så, ud. 2. 3. 4. Lidt hurtigere. 5. 6. 7. 8. Kom så, 9. 10. Kom så, sidste helt igen. Og tøm. Og fyld op. Hold vejret på toppen. Nu hold vejret. Sug navlen ind. Bliv ved med at suge navlen ind. Skub luften op i brystet, helt ud i kronen. Knyt hænderne. Hold trykket. Gør ikke noget, du bliver lidt rød i hovedet. Bare hold den i 5, 4, 3, 2, 1. Og slip. Kan du mærke det? Ja. Altså jeg mærker, at det sådan strømmer ud i mine ben og ud i mine arme, og det føles lidt lettere. Egentlig rart ikke skulle sætte ord på, hvis jeg ikke skulle sætte ord på, men bare sidde og være i det. Det føles dejligt. Altså det her er jo en meget kort udgave, men det er stress. Ja. Og det er det folk tænker, nej, jeg skal udenom stress. Det her, det er stress. Det er adrenalin. Hvis du kan mærke, det lige strømmer ud og sådan noget, du vasker CO2 ud og bliver lidt svimmel, så udskiller du adrenalin, og det er stress. Det gode er, at stress netop, som jeg fortalte tidligere, resetter hjernen, fordi lige i stress, der tænker du ikke på fortid og fremtid. Den der horisontale tidsfornemmelse, hvor du ærger dig over fortiden og bekymrer dig om fremtiden, den bliver horisontal. Du er til stede lige nu. Og det er det, jeg forestiller mig, at de fleste mennesker gerne vil, det er bare at være til stede. Det er der lykken ligger. Den ligger ikke i fremtiden eller i fortiden, det er lige nu. Og der er stressen kongevejen til nuet. Ja. Og nu kan man så gå videre med det, man havde svært ved at koncentrere sig om. Så nogen kalder det her også for kaffeåndedrættet, fordi adrenalin bliver jo også blodsukkerregulerende. Så det fjerner snackiness. Jeg skal lige spørge om noget, fordi nu har der ikke så meget lang tid endnu, men jeg skal lige høre, fordi altså, du lyder jo kompromisløs. Altså nummer 1, så er der, det giver super god mening, jeg får lyst til, jeg vil også have en kummefryser, og jeg er helt med på det der. Og så er du kompromisløs, altså, og som psykolog, så bliver der jo startet alle mulige spørgsmål. Det må du være udsat for virkelig tit. Men hvad siger du i forhold til, hvis folk kommer med sådan, altså hvad er der nogen, det her ikke er for? Altså lad os sige, nogen kommer med slemme traumer. Lad os sige, eller PTSD, eller er der nogen, hvor du siger... Jamen altså, okay, ligneragtig PTSD er det designet til. Okay, ja. Fordi der snakker, altså, det her, det er jo at gå ind i ubehaget, uden at gå ind i traume. Altså PTSD, der skal man jo ikke snakke om, altså det var det, vi lærte på universitetet, ikke? Eller PTSD, der skal du gå udenom og styrke alle mulige andre steder. Ja. Så det er designet næsten til at skabe velvære for folk, hvor man ikke skal snakke om. Der er ikke noget psykoedukation i det, men der er sådan en affektregulering, som bliver til psykoedukation, fordi du lige pludselig opdager, hey, jeg kan med åndedrættet ændre min tilstand. Og nu gjorde vi det på 10 åndedræt. Når jeg laver en session, så er det 3 minutter gange 4 minutter for eksempel. Så du trækker vejret på den her måde i 3 minutter gange 4, så er det 12 minutter. Der kommer du et helt andet sted hen. Ja. Du skal prøve at komme ud og få en session. Ja, det skal det. Og det gode er, at du sådan set kan ligge og gøre det på dit gulv. Det ved du jo også som åndedrætsterapeut,
at næsen er lige der, du kan bare trække vejret, hvor end du er. Når du først har lært systemet, så kan du gøre det derhjemme, og det gør det enormt nemt at affektregulere, når du har brug for det. Ja. Og den kolde bruser, altså det bruger jeg jo også, det siger jeg jo også til folk. Hvis folk vil tale med mig og have en samtale med mig, og forbereder jeg dem på, det kan vi godt, men du er nødt til at lave noget træning ved siden af. Og inden vi ses næste gang, altså hvis man spørger om man må få en samtale om 14 dage, så siger jeg, det kan vi godt. Om 14 dage, der kan vi lave det samme. Men så skal du tage koldt brusbad hver dag, indtil vi ses. Ja. Fordi der er ikke nogen grund til, at rejsen først starter, når vi mødes. Du kan lige så godt gå i gang nu. Ja. Og det er skide ubehageligt at stå inde i bruseren og skrue hen på helt hen i blå. Det er mega angstprovokerende, og det føles, skal jeg gøre et overgreb på mig selv? Jeg er også sådan en, der er sårbar. Jeg er sådan en, der skal passe på mig selv. Jeg har været et sensitivt barn, det har jeg fået at vide. Jeg er sådan en, der overtænker, så jeg skal nok have lidt ro. Nej, gud skal du ej have ro. Altså nu siger du, at jeg er på kommuniløs. Nu det skal jeg sige. Nu giver jeg dig ret. Jeg opfordrer folk til at komme ud af den der selvforståelse, der er, at man skal passe på sig selv. Man skal faktisk udsætte sig selv for frivillig stress, fordi det gør dig stærkere. Og det at tage et koldt brusbad, det er for nogen noget nær det mest ubehagelige, du kan udsætte dem for. Jeg gør det hver dag, og siden korpsen har jeg gjort det hver dag. Okay. Og det ubehag for mig, der var ved det, for det var der også. Jeg synes ikke, det er særlig sjovt at fryse. Jeg synes slet ikke, det er særlig sjovt at gå ind over en kold bruser. Men det at have valgt at gøre det i så lang en periode, har jo gjort, at det er blevet lækkert. Altså, for man bliver også belønnet. Hvis du står derinde i 30 sekunder, når du udsætter dig selv for det kolde vand, så bliver du også belønnet med endorfiner, som er smertelindrende, og du får lidt dopamin og power, og du får adrenalin jo, som gør dig frisk. Så du står der om morgenen og føler dig friskere, i stedet for at du har stået under den varme bruser, og faktisk føler dig trættere, end inden du gik ind. Altså, jeg bliver nødt til at afbryde igen, bare lige, fordi du sagde tidligere i samtalen, der sagde du det her med at gå ned i det kolde vand, og så øve et åndedræt, som kunne aktivere det parasympatiske nervesystem, altså at få ro på i vandet der, ikke? Og det synes jeg jo var super spændende, fordi der laver du du laver en kobling i nervesystemet, ikke? Mellem at der er noget, der er rejst, og så øver jeg selv, hvordan kan jeg putte noget afspændt ind i det, ikke? Men det lyder som om, altså, at det er ikke, altså, det er vel, altså, hvor meget befylder det i træningen, den der egen træning i at afspænde i det, der er rejst? Eller er det bare, om det giver sig selv? Eller? Altså, det fylder ret meget. Altså, når du laver det her åndedræt, vi laver nu tumoråndedræt, og bygget op på en måde, du laver 3 minutters hyperventilation, eller det her kontrolleret, langsom hyperventilation, hvor du vasker CO2 ud, og så holder du vejret bagefter. Når du holder vejret, så stiger CO2, og så åbner kredsløbet sig igen. Alle de der små blodkar, kapillærerne i hjernen, der har trukket sig sammen, de pibler op som små blomster, ikke? Åbner sig op, og så laver du trykket bagefter. Men nu når du laver pranaen, eller skaber det her tryk op i hjernen, så har du pivåbne kapillærer, så du får virkelig valuta for pengene. Det er nærmest sådan en lille hjerneeksplosion. Og det gør du 4 gange frem og tilbage. På den måde, så går du fra stress til afslapning, og så skal du ligge og slappe af, til adrenalinen er ude af kroppen bagefter. Så du kan godt, hvis du laver længere sessions, som ikke bare er 10 åndedræt, hvis du laver 4-5 minutter eller 3 minutter af det her, så skal du også planlægge tid til at ligge og slappe af. Fordi der ryger du i parasympatisk, og så bliver dit åndedræt langsommere. Og vi kunne snakke, altså nu er tiden ved at gå, men jeg kunne snakke i timevis også om at trække vejret gennem næsen, og det tænker jeg også, du selv praktiserer. Eller? Nej, for der er jeg fra en anden retning, men det er en kæmpe snak. Men jeg er med på, at der er alt muligt, der taler for at trække vejret gennem næsen. Men jeg bruger det terapeutisk åndedrættet, så det... Ja. Men den synes jeg ikke, vi skal åbne, selvom det... Det behøver vi ikke åbne nu. Men du... Ved at stresse op, så sænker du i hvert fald dit kortisonniveau under niveau bagefter. Ja. Det vil sige, at de 10 minutter, du ligger og slapper af, det bliver din meditation. Jeg har aldrig kunnet meditere. Jeg har vokset op som en skuespiller hjem på Frederiksberg, hvor min far lavede alt mulig træning på loftet. Han havde noget, der hed Toto, som var sådan noget partræning, eller tai chi i virkeligheden, men hvor du var i par. Og jeg har lavet alt muligt alternativt hele
min barndom. Jeg trænede sammen med Martin Spang Olsen, som også har lavet alle mulige forskellige ting. Jeg har stået i Kongens Have og lavet tai chi og alt muligt. Og så på den måde er jeg ikke bange for at lave transcendental meditation og alt mulig meditation, jeg har prøvet. Det er bare ikke virket for mig. Og jeg har virkelig, virkelig prøvet. Og første gang, jeg stressede op for at slappe af, der mediterede jeg. Og nu kan jeg meditere. Nu kan jeg på relativt kort tid komme i meditation, men ved at stresse kortvarigt op, og så slappe af. Og det tror jeg virkelig, at der er mange, der vil kunne mærke, at de lige pludselig kommer nu også i kontakt med følelserne. Fordi det folk har ikke været i kontakt med deres følelser, fordi de er oppe i hovedet, og de er netop lidt i fight or flight hele tiden. Men når de så lige kommer ud af fight or flight, fordi de har stresset op og slappet af, så kommer de i kontakt med nogle følelser, som så principielt gør, at de kan komme hen og tale med nogen, der gider høre på dem. Ikke fordi jeg ikke gider høre på folk. Jeg vil bare hellere hjælpe dem med at komme i kontakt. Ikke? Ja. Men jeg er ikke. Men nu, det var også fordi du sagde, at jeg var kompromisløs, så gør jeg sådan lidt net, ikke? Jeg vil sige, at jeg er faktisk også nogenlunde empatisk. Jeg har jo hørt, at du skulle være et meget sødt menneske, så det... Ja, men jeg er også... du spørger, hvem er det ikke for? Jeg tror ikke, det er for folk, der er ramt så hårdt af... altså, jeg tager ikke imod, vi har ikke sådan psykiatriske lidelser med høj, altså skizofreni og sådan noget, men jeg vil sige, min partner i Innersize, han er bipolar. Yes. Og da han startede med åndedrætstræning for 10 år siden, der var han på medicin, og han er totalt ude af medicinen, og velafbalanceret, fordi han laver åndedrætstræning hver dag. Og det er både parasympatisk, vi laver jo alle mulige forskellige. Når vi laver den her tumo, så er det jo fordi det er flagskibet i også vores samtaler om, hvorfor vi stresser. Vi laver jo også rigtig meget roligt, afslappende, parasympatisk åndedræt. Det tror jeg også på. Selvfølgelig gør jeg det. Jeg tror på, at vi skal have ro på vores nervesystem. Men for at bryde igennem lydmuren hos rigtig mange, så stresser vi op. Ikke? Ja. Men han er vel medicineret, kan man sige. Ved at trække vejret. Og er et levende eksempel på, at man også godt kan regulere ubalancer i hjernen. Og det er jo det, når du bliver manisk, så kører du ud af drive, og hvordan kommer man ud af den mani? Det har jo ikke løst sig for folk at lave lange udåndinger og slappe af. Hans måde ud af manien, det er super stress. Bum, så falder han til ro. Og det er ikke kun ham, det er mange, jeg oplever det med. Så jeg har sådan set, jeg tror det er godt for alle at trække vejret bevidst, dybt, men også stressende. Og så tror jeg ikke, at det er farligt for nogen. Men jeg vil ikke gøre det med folk, der er så skeptiske, eller har så svære psykiske lidelser, at altså det er jo klart, folk der opsøger os, tror lidt på, at det kan et eller andet. Så det er jo nemt, kan man sige. Superskeptikeren bliver tit overrasket, men der er jo nogen, der ikke har lyst til at... Hvad med børn? Hvad med børn? Har I eller unge? Ligger det ikke lige for at have ungehold, eller hvad? Jo, totalt. Men det er jo lidt svært. Altså, vi har unge. Vi har både haft det med 6. og 8. og 7. klasser. Ja. Men jeg er i gang med at sammen med SDU og nu skal jeg lige Vejle, psykiatrien i Vejle, at lave et forskningsprojekt med unge fra Headspace, altså mellem 16 og 24 af vores gruppe, med angst og overtænkning, mistrivsel, og se om vi kan hjælpe dem. Vi er ved at søge fonde og ved at lave forarbejdet, har lavet protokollerne og har lavet hele budgettet og sådan noget. Så hvis vi er heldige, og det lykkes, så kommer vi i gang med det i løbet af i år. Fedt. Og det er en ret stor kontrolgruppe. Det er 100, en population på 100, som vi skal sætte igen sådan 4 ugers forløb. Og jeg tror, jeg ved, det virker. Jeg skal bare bevise det, ikke? Der er jo andre studier før, der har vist det. Bare ikke i Danmark, og ikke med hele vores tilgang.
Så altså, det er der ikke nogen tvivl om. Der er ikke nogen tvivl om, at åndedrætstræning virker. Ja. Og det har, altså, vi har jo mange virksomheder, altså topledelser, alle mulige, der kommer, hvor man tænker, gud, er de så spirituelle der? Gør de sådan? Ja, er de med på det? Du sagde spirituel. Du sagde spirituel, fordi det var noget, jeg havde... Altså for mig er åndedrættet jo så tæt forbundet. Jeg ved godt, nu skal vi lige slutte, men nu griber jeg, så du sagde den. Fordi vi har slet ikke været inde på det, og for mig er åndedrættet jo netop et rum til det, der kan opleves som spiritualitet. Nu siger du sikkert til mig, det er bare udløsning af hormoner. Og, men det er jo lige meget. Ja. Det er jo sådan set lige meget. Ja. Altså, jeg har oplevet at meditere, jeg har oplevet at have sådan bevidsthedsrejser ved at slappe af efter åndedræt, hvor jeg har stresset op. Ikke? Ja. Altså, du kender det holotropiske åndedræt udefra. Stanislav Grof, som lavede det her, hvor man hyperventilerer i lang tid. Og der så slukker du for nervesystem. Altså, der er du så meget i fight or flight, at du simpelthen holder op med at nedbryde enzymer, der nedbryder DMT. Så du udskiller DMT, og så drømmer du, mens du er vågen. Ligesom hvis du er på en ayahuasca-retreat. Ikke? Det har jeg så ikke prøvet, men altså, det er det samme. Der tager du noget te, som ikke nedbryder DMT'en, og så får du DMT, og så er du på trip. Her der stopper det bare, så snart du holder op med at trække vejret. Så går der ikke så lang tid, så forsvinder de her bevidsthedsrejser. Men det er da spirituelt. Hvis det ville være åndssvagt ikke at kalde det spirituelt, det føles enormt spirituelt. Og jeg har da også været i kontakt med billeder af mig selv, eller fået idéer om, hvordan jeg skulle gøre ting anderledes. Og sådan. Så det er jo ikke, fordi jeg er modstander af det ord, eller, men jeg vil stadig være så firkantet, at jeg siger, at det er, fordi vi udskiller hormoner, og vi så bruger dem til et eller andet, og vi drømmer, og så er det jo spirituelt. Og vi er rigtig dårlige til at opsøge det. Men som jeg sagde, der er virksomheder, og også fra overraskende kanter, som er begyndt at interessere sig for det. Jeg var på sådan en Julia Larme, som er sådan en fremtidsforsker, eller trendforsker. Jeg var på hendes konference i sidste uge, hvor vi snakkede om, hvad for nogle trends, der virkelig er på vej nu, og en af dem er jo det her med mental sundhed, og i det ligger der både åndedræt og spiritualitet. Og det er altså de helt store virksomheder, der efterspørger det. Så der er en trend, der er på vej, hvor vi er ved at ændre den her frygt for at ligge på gulvet, og der er røgelse i rummet. Ikke? Altså, vi gør det nogenlunde klinisk hos os, også når vi laver sauna-gus. Og sådan, det er jo ikke sådan noget med, at det skal være bevidsthedsrejser, alt hvad du laver. Men vi ændrer kemien i kroppen, og derfor får man en oplevelse, som for de fleste føles spirituelt. Men det er jo også genialt, ikke? At det der virkelig er need to have, åndedrættet, altså, at det også kan åbne, de samme, det kan åbne til de her spirituelle oplevelser. Det er i os, det er naturligt. Og så er der endda en kemi bag, selvfølgelig er der det. Men, altså, David, jeg vil sige tusind tak. Jeg kunne sagtens bare blive ved. Jeg har også alle mine papirer her, men det var, du tog os med på en rejse. Du kom til at lade mig snakke, det kan godt tage tid. men det var skønt, og jeg vil sige, jeg igen, den her verden, du beskriver, den ryster mig lidt, den giver god mening, den vækker en masse spørgsmål, og fedt, tak for det arbejde, helt, du gør der. Det er også helt okay. Også det alle andre, det vækker spørgsmål hos. Vi behøver jo ikke alle have den samme tilgang. Nej. Jeg tror, der er også, nu siger du, hvem er det ikke for? Jeg tror, hvis der er nogen, der kommer hos os, så kan det være at bagefter, at de tager et andet sted hen og bruger den oplevelse, de havde til at snakke om det, de gerne vil snakke om. Ja. Ja. Perfekt. Fedt. Jamen, så
Tak for nu. Tak for nu. Nu trykker jeg på knappen.